Som folkeskolelærer skal du både undervise og motivere. Du skal hjælpe børnene med at åbne døren til bøgernes verden, få dem til at opdage, hvad matematik er, sende dem på opdagelse i naturen, gøre dem nysgerrige og meget, meget mere. For at gøre det, skal du være en rigtig god rollemodel. Du skal kunne motivere, få dem til at undre sig, skabe rammer for læring, og så skal du have blik for det enkelte barns særlige behov. Alt det lærer du på folkeskolelæreruddannelsen. Det at være lærer er at omgås børn og lære dem nogle faglige ting, lære dem nogle sociale kompetencer og give dem et godt fundament for et videre liv. Jeg tror, at grunden til, at jeg gerne vil være lærer, nok er inderst inde et håb om at gøre en forskel. Altså, jeg havde faktisk besluttet mig for at begynde at studere historie, men havde så et vikarjob som lærer, og blev så grebet af det, at jeg tænkte, at det er det, jeg skal i stedet for. Så det valgte jeg så. Uddannelsen er bygget op omkring 3 elementer: linjefag, pædagogiske fag og praktik, der i alt varer 24 uger. Jeg tror, det der overraskede mig mest med uddannelsen, det er, at det er meget, meget bredt. Jeg vil i hvert fald anbefale det for at være, men dem jeg har snakket med, har jeg tit sagt, at det måske var en god idé at komme ud som lærervikar i første omgang, fordi det alligevel giver dig et nogenlunde realistisk billede af, hvad det i virkeligheden vil sige at være lærer. Min drøm er jo nok at blive den, som eleverne de knytter sig til, og blive den lærer, som får noget socialt at vide, og bliver den lærer, som eleverne har tillid til, hvis de har nogle problemer hjemme. Uddannelsen tager 4 år, og du skal vælge 2 til 3 linjefag, der som regel bliver dine primære undervisningsfag. Samspillet mellem fag, pædagogik og praktik er det særlige for både studiet og arbejdet som lærer. Jeg vil helt sikkert sige go for it. Jeg vil helt sikkert anbefale, at man, hvis man godt kan lide at arbejde med børn, at man prøver at gå i gang med uddannelsen. Men mange bliver måske bidt af det, når de først starter. Man er i tvivl om man har måske den faglige kompetence til at starte. Og det skal nok løse sig, hvis bare man har gnisten og gejsten for at arbejde med børn og gøre en forskel. Så kan alt lade sig gøre. Som folkeskolelærer har du mange muligheder for videreuddannelse. Du kan læse et ekstra linjefag, videreuddanne dig til læsevejleder, speciallærer eller talepædagog, eller tage en diplom eller master i f.eks. ledelse, fagdidaktik eller pædagogik.